Jeg kan ikke høre jer. Er I klar? Ja! Er I klar? Ja! 3, 2, 1, kør! Altså, det var hårdt, men det var godt. Det var sjovt. Hvordan kan det egentlig være, at vi er her, Tvist? Jamen, det er jo fordi Randers FC er en del af det her CSR-projekt, hvor vi skal hjælpe skolerne i lokalområdet med at få børnene i bevægelse. Og i den forbindelse er jeg ude og fortælle lidt om, hvad jeg som fysisk træner laver i Randers FC, og hvorfor bevægelse er vigtigt, både selvfølgelig for spillerne konditionelt, men også for en 6. klasse som her på Søndermarksskolen. Altså, jeg synes, det var fint, at han kunne give nogle råd. Ja. Altså, det jeg blev meget mærke i, det var det der med, at man skulle bevæge sig på den måde, som man godt kunne lide at bevæge sig. Det her med, at man skal bevæge sig, fordi at man synes, at det er fedt, og det er sjovt, og det sparker til ens endorfiner, og man bliver bare glad. Det handler om at bevæge sig mere, end man har gjort tidligere. Om det er at gå fra at blive kørt i skole til at cykle eller gå i skole. Det går jo lige i mit idrætshjerte, at folk de bare er glade for at bevæge sig. Det er en mega god udvikling, der er i gang. Så kan det godt være, at det er en fodboldklub, der lige holder fanen lige nu. Men det er jo sådan, det bare burde være alle steder, at man er inde og motiverer børnene til at deltage i at bare have det fedt, når de laver idræt.